Men så alle drengene fra vores klasse blive til sådan legebørn. Og det er kun Mads der tilbage. Men han er også lidt gay, så det gør ikke noget. Ej, fuck. Det hører vi ikke, mand. Det er kun Mads der tilbage. Jeg griner, når drengene falder ned. Oh baby, I have been here before. I've seen this room. Han kunne ikke komme op. You know you. Så med Benjamin, der var han. Og det er Benjamin. Ej, hvor er det selvfølgelig dejligt. Ej, det må sgu da godt lidt klunker det med drengene, altså det der. Det er jo derfor, de aldrig har dem hen. Jo, det har de så. Klunkerne sidder ikke i røven på dem, vel? Det er røven. Nej, men det er når de får den imellem benene. Og den strammer sådan. For jeg gider ikke at tænke på, at det klammer. Nå, ja. Jeg kan ikke komme op her! Er du okay? Lad os se. Jeg elsker dig. Det gør jeg heller ikke. Ja, okay, jeg tror, jeg slukker nu, fordi Mine, hun bliver... Vent, filmer du?